Mit navn er Elsebeth Hansendorf. Jeg er tidligere journalist og forfatter. Inden jeg gik i gang med den karriere, så læste jeg jura lige herovre på universitetet, hvor jeg sad i hovedbygningen. Ja, se. Snuppi protesterer, men det gjorde jeg altså, Snuppi. Jeg sad herovre i hovedbygningen lige inde i stuen til venstre. Ja, okay. Og når jeg så var færdig med at sidde der på universitetet, så løb jeg herover på Grønbrød og Torv, hvor jeg arbejdede halvdags på et advokatkontor, hvor jeg gik til hånde og var med til at ordne sager. På den måde så fik jeg sådan jeg skal indblik i, hvordan at man forstår loven. Og det har jeg faktisk haft interesse og gavn af det siden. I dag så skal vi kigge på psykiatrien i forhold til lovgivningen. For at illustrere det, så har jeg sådan et lille billede her. Welcome to the jungle. Og der skal vi nemlig over. Vi skal over broen her og over i junglen. For at gå over broen, så de kan godt se, at de ser faldefærdige ud, ikke også? Så for ikke at komme til skade, så skal vi lige ruste os. Og det gør vi bedst ved at tage vores ruste os med vores rettigheder. Og dem har vi lidt af. Vi har her grundloven. Grundloven, det er det eneste sted, hvor at man skriver noget om vores rettigheder. Og der er kun kapitel 8. Kapitel 8 starter med paragraf 71, og så kører den ellers op til paragraf 85. Resten af grundloven drejer sig om kongehusets rettigheder og magthavernes rettigheder. Kun det her lille kapitel, kapitel 8, drejer sig om borgernes rettigheder. Og som I kan se, så er der kommet, så kalder man det nu grundloven, friheds- og menneskerettighedskapitel, fordi i 92, der bestemte man, at menneskerettighedskonventionen også gælder som lov i Danmark. Og det er vist nok meget godt. Den første der, paragraf 71, den skal man sådan lige lægge mærke til, og det er om den personlige frihed. Det vender vi tilbage til. Så kigger vi på den næste, og det er en, der også er værd at holde fast i, og det er paragraf 75, stykke 1. Og så går vi videre til den næste, og det er menneskerettighedskonventionen. Menneskerettighedskonventionen består af 18 artikler. De hedder ikke paragraffer, de hedder artikler. Og har jeg fundet 3, som er interessante. Resten er uinteressante i den her sammenhæng, når man tænker på med psykiatrien. Og udover 18 artikler, så er der en masse tillægsprotokoller. Sådan at man kan sige, at hver eneste oplevelse i et menneskes liv er faktisk dækket af menneskerettighedskonventionerne. Og der kan I se, at artikel 2, det er retten til livet, og den har vi ikke engang i grundloven. Men den findes altså her, der har vi retten til livet. Artikel 3, der må vi ikke underkastes tortur, umenneskelig eller vanærende behandling eller straf. Og så her med nummer 5, den er den første, den samme som paragraf 71 i grundloven, nemlig ret til frihed og sikkerhed. Nu er vi så kommet over broen, og nu går vi ind i junglen, og nu skal vi møde psykiatrien. Og der sker det, at når vi møder psykiatrien, så søde som vi er, så rækker vi hånden frem og siger goddag. Og i samme øjeblik, at vi rækker hånden frem og trykker psykiatrien i hånden, så mister vi alle de her rettigheder. Og så får vi i stedet, så får vi en diagnose og en recept. Nogle gange, så får vi kun en recept og ikke nogen diagnose. Men nu er de her rettigheder. Faktisk eksisterer de endnu. Men ikke når man ikke i forhold til psykiatrien. Til gengæld så kommer vi ind her. Psykiatriloven. Og her kan I se det er de forskellige. Og det er faktisk psykiatriloven. I kan se her frihedsberøvelse, tvangsbehandling, fiksering, undersøgelse af post, patientstuer og ejendele, kropsvisitation samt beslaglæggelse og tilindgørelse af genstande. Tvangsprotokol. Det hele psykiatriloven handler kun om, hvad psykiatrien har lov til at gøre i forhold til os. Men der er intet om patienternes rettigheder. Og vi kan tage et par små sjove eksempler. For eksempel den her om fiksering og tvangsfiksering. Så står der sådan en hel masse fint om, hvad de må og hvad de ikke må. Men det har meget vide rammer, og hvad det der er afhængig af, så hvordan de tolker det. Øjeblik, kom jeg ikke. Vi skal lige på den her også. Her er den tvangsfiksering. Det er fordi, den bliver trykket tilbage. Egentlig står der ikke så meget, og det er sådan op til psykiaterne selv, hvordan de egentlig vil tolke det der. Så tager vi den næste.
og det er en, der faktisk er meget morsom. Og det er, at med hvordan de vasker folk. Faktisk så vasker de folk på den måde, hvis det er, de skal tvangsvaskes. De spuler dem. Ja, hvad sker der? De spuler dem med en vandslange. Det er ikke sådan noget, at de bliver slæbt ud i badeværelset og stillet under bruseren. Nej, de bliver spulet med en vandslange. Og så skal vi tage, kan vi tage en, som jeg har fundet frem her. Det er ham her. Han er en, som viser, at psykiatriloven er i blevet den grad voldtaget. Han var en ganske ung mand på 16 år. Han havde ondt i ryggen. Han gik til sin læge. Lægen kunne ikke forstå, hvorfor han havde ondt i ryggen, og sagde, at hvis han fik det værre, så måtte han komme tilbage. Han fik det værre, og han kom tilbage. Og lægen kunne stadigvæk ikke finde ud af det, så sendte han ham på hospitalet. På hospitalet, der gav de ham Zyprexa. Det er et meget stærkt antipsykotisk middel. Det kunne han ikke tåle. Så han fik kramper og kastet op. Så blev han ført over til psykiatrien. De lagde ham op på en borger, og så rullede de ellers afsted med ham. Han var 16 år gammel. Og til trods for, at han var under 18 år, så rullede de ham ud, og så gav de ham elektroshock. Så var Abdul altså rolig, ikke? Så blev han indlagt. Forældrene, de stod og kiggede. Så blev han indlagt. Og fra begyndelsen kom han ikke i bælte, men så havde han besøg af familien. Og det udviklede sig, da de skulle gå, så var der så sådan en glasrude. Og så vinker de ind til Abdul, og Abdul han vinker tilbage. Der er to plejere inde hos Abdul, de synes, det ser meget truende ud af, at han vinker til familien, så de overfalder ham og ned på sengen med ham. Abdul får fat i en kuglepen, som han smider efter dem, så nu er han altså meget, meget barlig. Han bliver tvangsfixeret, og han har faktisk været tvangsfixeret lige siden. Han har ligget 10 år i bælte, fordi han havde ondt i ryggen. Og der er blevet protesteret og demonstreret, og der er ingen pind at gøre. Og I kan se her, torturkommissionerne har i rette sat Danmark, har protesteret, har fortalt, at psykisk syge mishandles i Danmark, og det bliver de også. Han er en skamplet på vores land. Han ligger stadigvæk oppe i sikringen, og der har han altså ligget halvdelen af sit liv nu. I dag er han 32 år, og de 11 af de år har han ligget i bælte. Vi kan simpelthen ikke være det der bekendt. Og han er en af dem, der når han skal vaske, så tager de ham ud, og så spuler de ham med vandslangen. Så har vi også en anden her. Og det er en, der ikke har været tvangsfixeret eller noget. Han var, ham vil jeg lige køre min egen sag sammen med, fordi min sag og hans sag er faktisk meget identiske og er gode symboler. Han var ingeniør hos Lego. Han hedder ikke Jens Krogstrup. Det var fordi han ville være anonym, og han ville heller ikke sige, hvad det var for en arbejdsplads, han var på. Men han hedder John, og han var hos Lego. John fik stress, og John får lykkepiller. John får det dårligt af lykkepillerne, og så sker der det, altså får man endnu mere. Og så kommer han på distriktspsykiatrisk, og der får han endnu mere. Og sådan kører de med ham frem og tilbage, indtil de har fuldstændig smadret ham. Han fik hjernen smadret, ligesom jeg har fået hjernen smadret. Han mistede sit job, han mistede sit hus, sin bil og alting. I dag der bor han på et lille værelse og synes ikke mere, at livet det er værd at leve. Så sådan behandler man mennesker i det danske system. Så hvis nu, at den almindelige danske lov havde gældt for eksempel sådan en som Bjørn og sådan en som mig, så har de overtrådt straffelovens paragraf 245, plus stykke 1 og stykke 2. Og det vil sige, at hvis de havde, lad os nu sige, at Bjørn og jeg og alle de andre, som de har ødelagt med psykofarmaka, lad os sige, at vi havde stået inde på en magasin eller Ilumik, og der havde udsalg, og vi har stået der hele natten, og nu står vi og venter på, at når de åbner dørene og klokken, så kan vi gå komme ind, og så kan vi få et stort fjernsyn til en krone. Så står der nogle andre nogen i køen, og de vil også gerne ind. Men vi står forrest, og for at komme foran os, så tæsker de os, slår os oven i hovedet, og mishandler os, så vi bliver invalide og får hjerneskader. Så havde de både fængsel indtil 6 år. Det havde været en skærpende omstændighed, så de havde sikkert fået 8 år. Men altså, sådan kan man behandle mennesker i psykiatrien. Man kan smadre dem fuldstændigt, og der sker ikke en pind. Og det er til trods for, at vi har sådan en straffelov. Men når man er kommet ind i psykiatrien, så gælder lovgivningen ikke længere. Og heller ikke rettighederne. Så har vi det. Nej, nu skal vi lige tilbage.
Ja, vi kom på. Vi skal lige tilbage. Ja, så nogle gange, så medicinerer vi de mennesker så alvorligt, så mennesker de dør. Herhenne på den her om psykofarmaka, der hænger en tekst, som Milena og jeg, vi har lavet sammen. Og den handler om, hvordan man slår mennesker ihjel, hvordan de slår mennesker ihjel, uden at folk de kan se det. Og her er nemlig lidt psykiatrisk PR fra en dom. Vi mener, må vi ikke sige, hvad han hedder, men jeg vil gerne sige, hvad han hedder. Han er blevet dømt her den 26.6. Og han havde sagt til de mennesker, han har vold imod, at han kunne slå personer ihjel, uden at nogen kan se det. Og det kan de også. De kan slå mennesker ihjel, uden at nogen kan se det. Og man kan ikke engang se det ved en obduktion. Og det vil sige, at næsten omtrent hver eneste menneske, der dør i psykiatrien, er blevet myrdet. Og hvis vi nu skulle holde straffeloven, så er det paragraf 237, der bliver overtrådt her. Den, som dræber en anden, straffes for manddrab med fængsel fra 5 år til indtil livstid. Det slipper de for, fordi de er psykiater. Og det kan altså ikke være rigtigt. For det er mor. Hvis I læser den tekst derovre, så kan I se, det er mor. Når man ved, hvordan man slår mennesker ihjel, og så gør det, så er det kun mor. Så kører vi videre. Hups. Så kommer vi videre her. Så er der nemlig noget, der er meget, meget smart. Hvis mennesker de bliver ødelagt i psykiatrien, så får de lyst til at klage. Det har jeg selv haft fået lyst til, og jeg har klaget. Jeg har klaget nu i 6 år. Nej, 7 år har jeg klaget nu. Så opdager jeg til min store rejse, der er noget, der hedder psykiatrisk centralregister. Hvis man har været indlagt, hvis man har været i distriktspsykiatrien eller socialpsykiatrien, så bliver man registreret i psykiatrisk centralregister. Så bare at prøve på at gå ind, så I kunne se et eksempel på, hvordan det ser ud. Så er der lukket nu. Simpelthen, nu kan man ikke komme ind og se. Før der var det sådan, at man kunne gå ind, og så kunne man se, hvor mange mennesker, der er blevet registreret, hvor de bor henne, og deres alder, deres køn, og så kunne man se, hvad de var blevet registreret for. Men det er de altså lukket ned for. Sandsynligvis fordi, at hvis der er en, der har lavet ballade med hensyn til det, så er det altså mig. Virkelig som ud. For jeg fandt ud af, at jeg var blevet registreret, fordi jeg blev forgiftet af lykkepiller, og da jeg blev forgiftet, det kunne de ikke finde ud af, så blev jeg sendt op i distriktspsykiatrien. Og dermed så er jeg blevet registreret. Og så beder jeg jo sammen at se, hvad der står på den her registreringshalløj. Og finder ud af til min store rædsel, at jeg var rigtig skete i 2006, men man havde registreret også i 1988, skulle jeg angiveligt have været indlagt på daghospitalet. Og hvorfor skriver man sådan noget sludder? Jamen det gør man for at smile mig til. For hvis nu at jeg skal ud og begynde at klage og brokke mig, så kommer man ind, og så siger man, nå ja, hun har jo også været indlagt i 1988, så der er støv på tagtager og sådan, ikke? Så det, og det må de godt gøre. Og hvad har jeg gjort, ikke? Jeg går jo i krig, ikke? Så, jo. Så kan I se hernede, ikke? At de vil så ikke fortælle, hvem det er, der har lavet den der indregistrering fra 1988. Og det er så fordi, de skriftlige oplysninger, som vi fik tilsendt til indregistrering i sin tid, opbevares ikke længere. Hvad siger I så? Men er destrueret, som det var sædvanlig praksis, osv. Med andre ord, vi sletter gerne originalt bevismateriale, men vi retter ikke fejl i registret. Jamen altså, man tror simpelthen, det er en rigtig gøjlerbutik, det kan jeg godt sige. Så kommer vi videre her. Der er så min mail til klinikchefen op på Frederiksberg Hospital, hvor jeg udbeder mig, fordi jeg har ikke nogen erindringer om, at jeg skulle have været indlagt i 1988. Men når jeg nu hævder, at jeg har været indlagt, så må der også eksistere en journal, og den beder jeg om at få tilsendt. Det svarede han ikke på, så jeg måtte ringe op og sige, fy skamme. Og så siger han, hvad er der nu i vejen? Så sagde jeg sådan og sådan, ikke? Så måtte han ned i arkivet. Ja, det var rigtigt. Der var ikke noget på mig. Så sendte han mig en lille besked tilbage. Jeg kan oplyse, at din journal her fremgår og bla bla. Jeg har aldrig nogensinde været indlagt i 1988 og tænkt sig at registrere til noget. Det har siden hindret mig i at få ret i klagesystemet. Det har hindret mig i at blive ordentligt behandlet, hvis jeg kommer ind på hospitalet. Fordi at det når jeg har været indlagt så mange gange, så er det jo klart, så er der noget i vejen. Og især når man ser 1988 og så i 2006. Men sådan opfører man sig, og sådan har de lov til at opføre sig. Og sådan kan man sige, hvad er meningen? Hvad er meningen? Hvorfor gør man sådan her imod mennesker? Og der vil jeg gerne have, at I holder fast netop i den, der kommer der med rødt. Det er
en tilladelse til at lave forsøg med imipramin. Imipramin er lykkepiller, men imipramin bruges ikke rigtig længere. De blev aflyst af det, der hedder SSRI. Og det blev de, fordi, det ved Milena alt om, det blev de, fordi de medfører organskader i imipramin. Så dem går man ikke og uddeler til folk længere. Men mennesker med fysiske sygdomme, de kan åbenbart godt få dem. Det er simpelthen det skandaløst, ikke? Og der vil jeg så også sige en ting, hvorfor jeg har taget sådan en som John og mig. Fordi psykiatrien har nogle fordomme. Mennesker, der havner i psykiatrien, siger de, det er mennesker, det er langtidsledige, uden en rigtig uddannelse. Og der er sådan en som John og sådan en som jeg, vi er faktisk symboler på mennesker med lange uddannelser, som alligevel havner i psykiatrien. Og dem her, der bor her med bodily distress, som de også kalder det, mange af dem, de går på sygedagpenge, så de har ikke noget arbejde, så fyld vær med dem, dem kan vi så godt bruge til som forsøgsdyr, ikke? Så har vi her i Østtyskland, det var Spiegel, der afslørede det i december 2012, at østtyske myndigheder havde solgt befolkningen som forsøgsdyr til medicinalindustrien. Jeg skal ikke kunne sige, om det er det samme, der sker herhjemme, men jeg er faktisk overbevist om, at det er sådan noget, der sker. Fordi hvorfor giver man det ellers til alle mulige mennesker, der kommer inden på døren? Uanset om folk er psykisk syge eller ej. Får de pillerne, skal de nok blive psykisk syge. Men jeg tror, det er sådan noget, der foregår herhjemme, og jeg agter faktisk at grave i det. Men nu skal I se her. Må de så det? Må jeg for eksempel sidde, hvis jeg er sundhedsminister eller sidder i en sundhedsgruppe, må jeg så sidde og skrive, kære fejser, jeg har noget at skrive sig, og jeg kan tilbyde jer 5,5 millioner forsøgsdyr. Nej, det må jeg ikke, fordi her har vi Nürnberg-konventionen, eller Nürnberg-koderne hedder den. Nürnberg-koderne blev oprettet lige efter 2. verdenskrig, og fortæller, at man må ikke udføre medicinske, bruge mennesker til medicinske eksperimenter. Menneskerne selv, de skal altså være, de skal godkende det, de skal skrive under på det, og være villige til det. Og det kan man ikke ligefrem sige, at det er det, der er sket i Østtyskland, eller det, der sker med sådan en som ham, Per Fink. Han får tilladelse til at udføre sådan et forsøg, før han overhovedet har talt med folk. Og så har vi også Helsinki-deklarationen. Den er så nyere, og der bliver det strammet op på reglerne, så der er ingen tvivl. Nej, man må ikke udføre medicinske forsøg på mennesker. Og alligevel så foregår det. Så hvor nemt er det? Det kan vi se her. Det er akutpsykiatrien, og der kommer her en meget skæg en. Der kan I se her andre tænkningsforstyrrelser. Hvis I kommer ind her på skadestuen, ikke? Så kan I i hvert fald, sige, at I har tænkningsforstyrrelser. Og så sad jeg også og tænkte på noget, der var meget skægt, og det er kontaktforstyrrelser. Altså lad os sige, der kommer sådan en blondine ind, ikke? Med sådan nogle store blå øjne, ikke? Og så vil psykiateren, jeg vil meget gerne lige, ikke? Gøre sådan her, ikke? Og så trækker hun sig tilbage. Ved I hvad? Så er hun kontaktforstyrret. Der er simpelthen ingen, der er ingen muligheder, det kan jeg godt love jer. Der er ingen undskyldninger for ikke at få en pille. Så det var det. Men altså,